Så tog den lige for grød. Ej, det gjorde du ikke. Taxa gu. Yeah, så er det lovligt. Så er det lovligt. Fordi jeg er taxa. Hvorfor er du taxa, Brian? Det er fordi alle børn, der kalder mig taxa, de har ikke lært, at jeg er en bus. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Min kanal. Velkommen, chill. Vi er landet ude. Jeg har sagt til mig selv, at jeg ikke skulle sige det, men nu siger jeg det alligevel. Det er lige godt pølse. God mandag morgen for mit vedkommende. God tirsdag morgen for dit vedkommende. Det er starten på ugen. Jeg håber, du har haft en god start på ugen. Mand. Hele tiden lige det der med at være skridt bagefter. Kender I det? Nej, det gør jeg ikke. Nå, det er godt. Det skal I også være glade for det der trælst. Det har regnet det meste af weekenden, synes jeg. Jeg nåede lige at slå græs. Var det fredag aften? Yep. Og så er jeg bare sådan ret ked af det faktisk. Altså ikke ked af det. Det regner overgrød. Ikke sådan ked af det. Jeg har bare været ked af det i den forstand, at jeg har set det der dyreprogram der på DR1. Ikke også? Det er synd for dyrene. Det er synd for planeten. Det er mennesket. De fælder et areal på størrelse med Wales om året. Og så sidder jeg bare og tænker, det var da helt vanvittigt, mand. Det var da helt sindssygt. Altså, det er jo et stort areal. Så er det godt nok ligeglad med, hvor stor Wales er. Men der burde slet ikke fælles noget. Der burde skoves noget. Der burde sættes noget. Der burde plantes noget. Det bliver der bare, ikke? Og det, der bliver plantet, det er eukalyptustræer og alt muligt andet, som bliver fældet og suger meget mere næring ud af jorden end nogensinde før. Og det bliver bare sådan helt... Altså, jeg har sagt til mig selv hele tiden, det jeg har sagt til nogen mennesker, ikke alle, det er, at mennesket er en parasit. Mennesket er en snylder. Mennesket er en virus. Og så alle de her topmøder og alt det pjat der, som et eller andet sted skulle stoppe det her global opvarmning. Der skal jeg ikke en ski, mand. De snakker og snakker og snakker. Der burde have været gjort handlinger for længe siden for at nå at stoppe den her halvanden stigning i grader på 1,5. Og det er ligesom om, det sker bare ikke rigtigt. Og det værste af det hele er, at koralrev, de dør ved for stor temperaturforandring. Og så mister vi dyrelivet der. Og vi kender jo alle sammen Nemo, ikke? Kender alle sammen Nemo. Ham kan vi godt lide. Han er en sød fyr. Han bor i koralrev, ikke? Mm-hmm. Det er slut nu. Det er et år siden, så der er blevet fældt endnu en omgang træer på området med Wales. Jeg fatter det slet ikke. Og der var noget med, hvis vi stopper med at spise ko, myg. Nogle, der står og patter og græsser og alt det der ude på marken, ikke? Stop med at spise dem verden over, så vil der blive frigivet et landområde til skov eller til noget gemor mod natur tilbageagtigt, ikke også? På størrelse med New Zealand, Australien og var det USA eller sådan noget? Det er helt åndssvagt, mand. Og i stedet for at plante på marker og så på marker og salater og sådan den slags på marker, ikke gulerødder og sådan noget, så var der nogle væksthuse, hvor de byggede op af. En 6 meter høje væksthuse, hvor der var sådan et rør med, var det 4 sider eller 3 sider eller sådan et eller andet, fordi robotten også skulle have fat i den og sådan noget. Altså, det synes jeg var berigende, trods alt det negative, der ellers var i det. Vi har 7 millioner dyrearter i verden. 7 millioner dyrearter. Ja. Der er 1 million, der er på vej til at uddø. Altså 1 million forskellige racedyr, der er på vej til at uddø. Ud af de 7 millioner. Og det er jo vores skyld. Det er global opvarmning, det er overfiskeri, det er, at vi tager ting og sager fra dyrene ved at fælde deres skovarealer. Og, altså afrikanske elefanter for eksempel, de er lidt på vej opad, og så ligger de sådan lige lidt stabile, og så er de på vej nedad igen. Indiske elefanter er vist nok på vej væk, og jamen, det var ikke de sædvanlige, de snakkede om. Det var faktisk noget som nogle særlige frøer. Der var en, han havde været en hanfrø. Han havde siddet i sit bur i 4 år. Helt mutter sig alene. Det er jo nærmest synd, ikke? Men igen, det er alt sammen bare på grund af, at vi fjerner deres områder, vi fjerner deres natur, fordi vi har brug for marker, fordi vi har brug for dit natur. Mennesker. Mennesker. Det har jeg altid sagt. Jeg kører ned over Grusvejen, jeg kører ned og henter min første skolebarn, og så ses vi senere. Ja, vi er ude i skoven nu, så er det bare fedt ude i skoven nu, når jeg kan sige noget. Ej, jeg er lidt ked af, at I ikke kan se den grønne farve, som jeg ser, for den er helt fresh, den er lækker, den er grøn, den er spektakulær grøn. Skal vi se, om der er heste hernede? Det er der ikke, der er ingen heste hernede. Men det er ude af den her vej, hvor jeg tabte mit GoPro. Det var ikke fedt. Det var ret nedtursagtigt. Let's go and drink this life away. Ba-di-bu-di-bu-di-bu.
Jeg havde en alvorlig snak med skolebørnene her i dag. Men det ved jeg ikke. Skal vi prøve det? Vi prøver lige at se. Hvad gør det anderledes? Let's go and drink this life away. Bu-di-bu-di-bu. Jeg vil bare sige, at jeg har test på numsen. Test på numsen er altid godt. Det er noget af det bedste sted i verden. Tilbage til det, det virkelig drejer sig om. Jeg har her til morgen haft en snak med børnene. Og det sjove det hele det var, der var kun 3 børn til at starte med, hvor jeg tænkte, nå, det her det bliver en nem omgang. Hvorfor gør det? Fordi jeg kun skulle have været et sted hen, så kom en tanke om, ej, vi har ham bedt også. Nå, så skal vi op på storskolen alligevel. Bollocks! Eller bollocks og bollocks. Men det går nok. Og det gjorde hun det. Det gik så fint. Jeg rejste mig op og åbnede døren for ham bedt ud med ham bedt og ind med ham bedt. Pointen her det er bare, at der skete en oplevelse her i weekenden for en af mine store, den største af mine drenge. Og det var noget med noget vold og noget. Og så fik han knækket nogle cigaretter og noget. Og det var han meget utilfreds over. Jeg kan godt forstå ham et eller andet sted. Men politiet var involveret, og politiet, ja, du kan have dine ting og sager omkring politiet, og det må du gerne, og det er helt okay. Du kan have politiet, du kan elske politiet. Jeg er fuldstændig ligeglad. Det, jeg synes, der er vigtigt her i livet, det er, at du viser dine børn at have respekt over for ordensmagten. Fordi ellers så bliver det bare mere og mere amerikaniseret det hele, og så lige pludselig render de rundt og skyder knæskaller og alt muligt. Eller slår børn ihjel. Det er lige meget, hvad de slår ihjel. Bare de slår noget ihjel, ikke også? Fordi det er ikke mit barn, det der, man. Det er bare fuldstændig meget pæs hårdt. Lad nu være med at være så hård i munden, tøjet, ikke også? Lad nu være. Jeg forsøgte at fortælle ham her i dag, at viser du aggressiv adfærd over for politiet, så svarer de med aggressiv adfærd over for dig. Hvis du derimod er samarbejdsvillig, så er det nemmere for dem at være samarbejdsvillig over for dig. Hvis du har 27 venner omkring dig, der viser adfærdsvanskeligheder, så er de ikke venlige mod dig, og de er ikke venlige mod dem. Og så tilkalder de forstærkninger og alt muligt andet. Det er ren logik for burhøns. Hvorfor skal 2 betjente finde sig i adfærd for 27 mennesker, der ikke kan opføre sig ordentligt? Alle sammen er fulde, og de vil bare gerne fest, og det er okay. Men jo før de kommer tilbage til deres fest, og jo nemmere er det for dem, ikke? Der er nogle ting der, hvor jeg tænker, ja, yeah. Hvis man nu bare gør, hvad politiet siger, så går ting bare noget stærkere. Hvor hvis politiet siger, gå ind og pas jer selv, så får de overstået det her med ham her. De har ikke, jeg ved med, at de er lige så meget menneskelige som jeg. Men jo mere truet de er, jo mere streng adfærd fører de. Altså det eneste de vil, det er jo at få den her situation ud af verden med den her person, der eventuelt ligger på maven i håndjern. Jeg er ligeglad med, jeg har også selv haft en troverse med politiet, indtil de fandt ud af, at min adfærd, den var hernede. Så hissede de sig også ned, og så var det egentlig meget, meget stille og roligt det hele. Da jeg var beruset, der havde jeg svært ved at finde ud af at være hernede, fordi det eneste jeg spurgte om, det var, hvorfor gør I det mod mig? Og jeg var bare så dum, doskerfuld. Og jeg så havde en kammerat, der farede frem og tilbage og sagde, er du okay? Det er simpelthen, man kan bare høre. Ja, der var stærk. Det var indstævende, hvorfor den. Ej, det var det nok ikke. Men jeg synes bare, det er væsentligt, at vi et eller andet sted respekterer politiet, da det er ordensmagten, i stedet for at vise negativ adfærd over for dem, for så viser de jo negativ adfærd over for os. Og jo mere truet de føler sig, jo mere mandskab tilkalder de jo. Og det næste, det var så også det, jeg sagde til ham, altså, hvis ordensmagten ikke kan klare det, så kommer militæret ind. Og de har helt andre midler. Altså, det er kæft, trit og retning. Hvis du ikke hører efter, så får du en kolbe i bær, bang, ned med dig. Altså, de er sgu ligeglade. For dem, der har de en mission, og den mission, den skal fuldføres. Og står du i vejen for at fuldføre den mission, det er bare ærgerligt. Kaput slut. Og hvis det ikke er sådan, så burde det kraftedeme være sådan. Sådan, så man ligesom havde noget frygt ind i baghovedet om, at hvis politiet ikke kan ordne det her, så bliver det noget lort. Og så er det bare kæft, trit og ret. Og det er nemlig sådan, mange mennesker et eller andet sted skal have det. Hvis de ikke kan finde ud af det, så kan de jamen bare... Jamen, jeg bliver... Jeg ved godt, det er negativt ladet det her, mand. Det er mandag morgen, jeg ved det godt. Der er livet med jordproblemer og atmosfære og livet her på planeten og sådan noget. Næh, ja. Så tager han ikke engang politisnak. Men igen, det er vigtigt for ham at få det fortalt og få det snakket ud. Og det er vigtigt for ham at ligesom at få sit budskab igennem. Men samtidig, jeg kan love dig for den knægt, han har ører på stilke. Og det er dem, jeg rammer, og det er dem, jeg håber på at ramme. Jeg håber på at ramme ham i det øjeblik, hvor han sidder og lytter efter og faktisk hører, hvad jeg siger. I stedet for, jeg siger ikke, der er noget negativt omkring hans forældre, men der er noget social arv over det. Det samme problem har jeg også med min datter. Jeg er også bange for, at hun havner op i social arv. Altså, det er jeg.
Og det er ikke, ens betydning med, at hele ens liv skal være dårligt. Jeg vil jo gerne fortælle en dreng som ham dernede, at livet kan se anderledes ud, hvis du også gør dit for at gøre det anderledes. Hvis du møder politiet aggressivt, fordi det er det, du har set dine forældre gøre, så møder du politiet aggressivt, så vil dine børn møde politiet aggressivt, så vil deres børn møde politiet aggressivt, altså, og så vil de bare gå i ring, ikke? Hvis der er en, der bare har en mulighed for at smide bare et lille bitte korn ind til at så et frø, som kan vokse op og blive til noget, så vil jeg da hellere gerne gøre det, hvis det kan ændre drengens liv og perspektiv eller syn på tingene. Altså, det vil jeg da så meget hellere gøre, end jeg vil sidde her og sige, ja, det er lortepolitiet, skal bare sådan dø og smadre os og Så har han jo lige præcis det samme en gang til, ikke? Altså, forældrene siger det, buschaufføren siger det, jamen, så er der nok noget om det, ikke? Skolelærerne, jeg ved ikke, hvad de siger, men sikkert alle de andre børn op på skolen kan heller ikke lide politiet, fordi politiet, de bare Eller politi og militær ikke var der til at holde ro og orden i Danmark. Hvad var der så? Så vil den gruppe mennesker, der er størst, have mest indflydelse. Og så vil de skabe en eller anden form for politi til at holde orden, ro og magt. Altså, sådan vil det altid være. Der vil altid være nogen, der står øverst, og så vil der være nogen til at have dem til at holde ro og orden på tingene under sig. Det vil der altid være, lige meget hvad land du kigger på, lige meget hvilket samfund du kigger i. Og det samme ser du også på film. Altså, du har et arki, så snart du har en leder. Lederen har nogle undersåtter, undersåtteren har nogle undersåtter, og på den måde går det nedad. Og på et tidspunkt, så har du fodfolkene, og der kom politiet ind. Og politiet er jo så ikke politi, men det er jo så dem, der så kan holde ordenen i stedet for. Og det gør de jo så, som de føler tilpasset, fordi der ikke er skrevet nogle regler for dem. Altså, jeg er på vej over for et tank, yeah! Så det vil jeg gøre. Jeg vil simpelthen lige derover, så vil jeg tank. Den der, den kilder helt vildt. Sidder den så også oven på min halskæde, eller hvad? Ja, så lyder den jo nok ikke alt for god alligevel. Men jeg kan bare mærke, at den kilder helt vildt på min numse. Ej, kilder helt vildt på mit hals. Men så vil du i hvert fald prøve, om det er godt eller skidt, eller bare noget, vi aldrig skulle have gjort. Jeg er lige nødt til at prøve noget forskelligt nu, fordi at, nu har jeg ændret lidt på indstillingerne. Så skal vi bare lige have den her til at makke ret også. For jeg tror, det kan også være, jeg skal lade være med at behandle lyden overhovedet, og så bare sende den ud, som den er, så prøve at se, hvad I synes om det. I stedet for, fordi nu har jeg behandlet lyden sidste gang og forrige gang. Hulle bulle, hulle bulle bulle bulle, hulle bulle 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 bulle. Jeg får tanket. Oh, vi mangler nogle streger, det er rigtigt. Det kan godt være derfor, I bliver hængende. For lige at vide, hvor mange streger mangler vi på. Vi er nede på 4 streger. Altså, det er 4 streger, der er tilbage. Så der mangler 6 streger. Vi ses senere. The making of the double. 48. På hvad? 6 streger? Ja, det er bare lige. Ja, her til morgen, der efterlod jeg lige Kirsten alene hjemme. Uden for buret. Ja, det er nemlig spændende på at se, hvordan jeg kan da se ud, når jeg kommer hjem. Om jeg skal til at samle afføring og snaske op efter den. Hvorfor siger du det, Brie? Men det ved jeg sgu ikke, altså. Jeg tror ikke, hun gør det, fordi hun sidder inde i buret, og hun sidder lige ved siden af det, hvis hun gør det. Så der har hun nødt til at holde sig. Hun tvinger sig selv til at holde sig. Men her, der kan hun gøre det sted, og så kan hun gå derfra. Og det er det, jeg ikke er vild med. Men jeg synes bare, det er synd, hun skal sidde i buret der. Men det er også bare træls, at hun gør sådan noget med at skige. Så jeg render rundt og finder en lort, der bare er helt vildt. Ej, jeg skal nok finde den på grund af lugten, tænker jeg. Men mindre den spreder sig hele huset, så kan jeg... Ej. Men sådan er jeg. Det er ikke sikkert, min hund gør det. Men jeg mener altid fanden på væggen først, før jeg gør noget som helst. Og den er lar. Nå, jeg troede så, jeg skulle til at hjem, at jeg har så lige været over tank, så det er jo godt nok. Og så ringer Hyperfyrsten og siger, hvad er det over tank? Ja, det er. Godt, jeg har lige en tur til dig. Okay, så jeg kører lige over og henter en kunde på et andet vognløb, som han har bedt om. Fordi det har han brug for. Og nu sidder jeg så bare og tænker, nu skulle jeg ikke have lavet min hund ud af buret. Goddammit! Man har samtidig nogle ærgelser og nogle fortrydelser her i livet. Sådan er det. Det kan vi vist ikke komme udenom. Det er noget bøllemis. Men vi kører lige over og henter sådan en kunde, og så får vi sat den af et eller andet sted. Den skulle vist ikke særlig langt, fordi jeg kunne se det fra, var det 58 til 09. Så det er jo ikke, fordi det er en voldsom lang tur eller noget. Jeg smutter, for lige kørt den kunde, og så må vi se, om vi får lov til at vende næsen hjem over, eller Myberfyrsten, han har lige med at tage once igen. Og så siger jeg, opad, så kan du sådan noget, nyesnød. Eller sådan eller andet. Eller hvad han nu kunne finde på at sige. Vi ses senere. I kan sikkert ikke se. Jeg prøvede også sidste gang, hvor de stod tættere på. Nu står de længere væk. Det er måske dumt egentlig. Der er spiser dum, ja. Vi er på vej hjem. Jeg ved ikke lige, hvad vej jeg skal tage. Men jeg skal tage E45. Det bliver det nok nemmest. Det bliver nok nemmest. Gør det ikke det? I stedet for at køre langt ud, for at køre langt indover. Jeg gider bare ikke. Altså, der er da ikke noget mere dødssygt og kedeligt at se på en E45, mand.
Det er vist det, det bliver. Hvis det er smart at køre derop, eller skal vi derop? Nej, vi kører bare lige op. Gerade ausdanke, schöne bitte. Jeg vil bare sige, at jeg har læst de der to af, og det var faktisk, jeg var så heldig at ikke fik problemer med at køre ind, som Überfyrsten ellers havde sagt, at jeg ville. Fordi han sagde nemlig, det kan godt være, du får problemer med at komme derop. Hvad mener du med det? Jamen, det finder du ud af. Jeg har ikke lyst til at køre derop for at finde ud af, at jeg skal sidde fast på grund af, at sneen og isen har fjernet på grund af alt det vand der, ikke? Så er det begyndt at... Mudderskred. Ligesom nede i Utland, ja. Og så var det så bare, jeg tænkte til mig selv, Gud, hvor er jeg heldig. De står bare lige ud til vejen og venter på mig. Gud, hvor var det en fantastisk oplevelse. Det var simpelthen bare lige lidt for nem en opsamling. Det var hen, samle op, ind med dem, bup, ned til togbanen. Og så var det sådan set det. Altså, det var da en ualmindelig nem tur. Jeg sad bare sådan, knugede mine hænder mod rattet og sagde, meget, meget træls Überfyrst. Fordi at han giver mig sådan en tur, han godt ved, der er et eller andet sted, han er lorterne mig, mand. Jeg har da ikke lyst til at sidde fast deroppe. Hvis det var derfor, han tænkte, jamen der går nogle timer, før Brian han alligevel skulle ud og køre, så kan han lige sidde fast deroppe de der par timer der. Jeg har ikke lyst til at sidde fast nogen steder par timer. Jeg ved ikke, hvad han har tænkt, men det var i hvert fald det, jeg lige kunne komme frem til. Ind i mit hoved, og ind i mit hoved, så var det sådan, det var. Og så siger jeg så til mig selv, siger, du er lækker. Nå nej, du er ikke det, så. Så står de bare ned til vejen, og det er bare for godt. Okay, det har jeg aldrig mærket til før. Der er en rød. Det er ikke en... det er den, jeg snakkede om den anden dag. Kan I huske det? Nej, det kan I ikke huske. Okay. Det var et rødt træ, som ikke var en bøg. Som ikke var blodbøg, men et andet træ. Jeg tror, det er den der hedder elm. Jeg ved det ikke. Jeg vil køre hjem af, og så vil jeg få redigeret, hvis jeg får lov til at gøre det i fred. Du kører for langsomt, så skal du kraftedme med køre foran mig. Her kører vi 60, du. Godt til at komme afsted i din fork. Okay, jeg kører så 70, men nu skal du op på 80. For nu er du ude i 80 område. Kom nu fremad, mand. Det er ikke 50 km i timen. Du er ikke inde i byzonen. Idioter. Har du et problem med mig, skal jeg sataneme smage dig. Kraftedme ikke rykke ud foran folk og ikke køre 50 km i zone. Hvad fuck sker der for dig? Jeg bliver sgu ej. Og du skal slet ikke sidde og vende om, bare fordi du sidder på det sæde derovre, mand, ved siden af. Skal jeg kraftedme tvær dig ud og op i andet rundkørsel her, mand. Så ses vi senere. Følg hastighederne, idioter, mand. Og det gælder begge to. Når nogen købet sidder og støtter hende op. Og hvad fuck skal du ud på den hvide stribe efter? Kørle! Nu skal jeg se en snegl ned ad E45. Hvordan er du er ud over det hele? Er du pis fuld, eller hvad fuck sker der for dig, mand? Det er en lastbil, den kører 90 km i timen. Mennesker, mand. Hvis du er en gammel nar, så bliv på landevejen, mand. Hvis du ikke engang kan finde ud af, jeg kan ikke køre hurtigt, så du lige skal lade være med at histe op. Jamen, det hjælper ikke noget. Kør bag dem der, og så hister om. Så er det okay, så kan vi snakke samme sprog. Jeg kan ikke køre hurtigt. 100 km i timen, det er alt hvad jeg kan, fordi jeg har det der bedre røde mærke nede i hjørnet dernede. Slut! Sådan er det. Klokken er 11.31, og Brian han er på vej op efter sine 12 børn. Det er jeg faktisk. Jeg er på vej op efter mine 12 børn, kun fordi det er den tid. Min lille pige kom ikke med i morges, så jeg går ikke ud fra, at hendes far kørte hende nu godt nok sidste gang. Men jeg går ikke ud fra, at det er gentagende sket, eller sker igen, eller hvad man nu siger. Så jeg går ud fra, at hun er derhjemme, og hun ikke skal køres. Men er hun deroppe, så kommer hun selvfølgelig med, hvis hun er på slaget. Fordi jeg kan køre med, fordi jeg har ikke hørt noget fra hende, så det gjorde jeg sidste gang. Der hørte jeg, far kører mig, så jeg er oppe på skolen kl. 12. Super duper. Überfyrsten har givet mig en ekstra opgave. Igen. Altså ud over dem, vi har set. Så har han givet mig en i Suldrup. Pensionister. 1330. Og det er så nogen, jeg har kørt med før, så det var fint nok. Jeg ved ikke, hvad din holdning er til politiet, men jeg synes, det er vigtigt, de er her. Og jeg synes, det er vigtigt, at vi respekterer dem. Og husk, at de er kun mennesker, så de kan også godt fejle. Og jeg ved ikke, altså, som jeg siger, jeg vil ønske, at militæret var det næste. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det går jeg næsten ud fra, at det er. Fordi hvis politiet ikke kan tage vare på det, så må militæret jo være den, der tager vare på. Det er derfor, vi har militæret. Og det er også derfor, vi har også militæret til at forsvare os med. Det er også fuldstændig rigtigt. Men jeg tror ikke kun det til at forsvare os med. Jeg tror ikke kun det til at gå i krig med. Jeg tror også det til at opretholde ro og orden, hvis det er, at politiet ikke kan klare opgaven. Men jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke med 100% sikkerhed, at det er det, der sker. Men jeg vil ønske, at det er det, der sker. Jeg håber, det er det, der sker. Fordi hvis politiet ikke kan klare det, så er det eddermame ude af kontrol. Og det ved jeg godt, der er en gruppe, der hedder, eller band, der hedder. Men det er ikke dem, jeg tænker på. Og jeg sidder ikke og tænker, vi er ude af kontrol. Nej, så er det kraftedme ude af kontrol. Så er det sådan noget med, at Noah, filmen Noah, det kan godt være, at der er mange af jer, der synes, det er bare for dårligt og sådan noget. Hvis I har set den, og set, hvordan
de her mennesker, der kommer langvejs fra, som ikke har fået den her besked af Gud, og ikke har fået det her, som Noah har. Noah har fået besked på at bygge den her ark, og de kommer bare, og nu vil de gøre krav på den her ark, som han har stået bygget. Men det er jo ham, han gør det for Gud. Gud sørger for alle dyrene, de kommer. Og et eller andet sted, så synes jeg bare, det er frygteligt at se, hvordan de mennesker der, hvordan de behandler hinanden. Som jeg sagde før, der er en rangorden. Og der er en, han beslutter sig for, at han vil have det, han vil styre, han vil bestemme, og det kommer han så til. Og så hegner han tingene ind, og så kan du ikke rigtig komme til det. Og så er der noget med byttehandel af mennesker. Altså, så kan du så bare, om de spiser dem, eller hvad delen de gør, det ved jeg ikke. Og byttedyr og sådan noget, altså det er så grotesk, at mennesker er sådan. At vi tænker sådan, at vi er så barbariske. Det kan godt være, du tror, det er film, men jeg tror faktisk på, når det kommer til grænsen af livet, at du ved, at du er ved at dø, så tror jeg faktisk, at du handler anderledes. At du bliver mystisk oven i bær. At din indre instinkter tager over. Jeg kan ikke lade være med at tænke på det. Jeg synes faktisk, det er lidt frygteligt et eller andet sted, at mennesker ikke synes, at orden, magten skal have lov at gøre deres arbejde. Du skal huske, de gør bare deres arbejde. Det er det, de får en slaveløn for, en latterlig portion penge, som egentlig ikke er særlig meget værd i forhold til, at de faktisk sætter deres liv på spil. Der er jo folk, der render rundt og skyder på politiet, og der er folk, der render rundt og kaster med motorcocktail og alt muligt mod politi og mod brandvæsen. Når brandvæsen forsøger at komme ind og stoppe en ildebrand inde i et kvarter, så er noget, synes jeg, er mærkelig adfærd. Nej, jeg ved ikke engang, hvad folk har fået af tosse idéer. Men ind i mit hoved kan jeg bare ikke forholde mig til, at man er så underlig i skrald. At man synes, politi og falk og ambulance og brandvæsenet, de skal ikke herind. Så nu sætter vi til hele baduljen, og så forsvarer vi os imod dem. Hvad med dem, der bor derinde? Hvad med dem, der gerne vil have deres billeder, måske nogle af de sidste billeder? Altså, nu sidder jeg og tænker på, at der bor alverdens mennesker i sådan et boligblokkvarter, ikke? Der er måske nogen fra Ukraine, som har taget deres sidste billeder med op. Det er lige, hvad de kunne bære. Der er nogen, der er kommet ned fra Jerusalem og Jugoslavien og alle mærkelige steder fra. Og de er alle sammen fra krigsramte lande. Men der bor også danskere derude. Der bor også almindelige mennesker. Der bor også mennesker, der ikke har råd til anden. Og så ved jeg ikke lige, hvad det er, der sker for folk. Men så sætter man ild til sådan noget derude. Så de der sidste billeder, du havde med dernede fra, dem har du ikke længere, fordi nu er de blevet brændt af, hvis det er sådan, det foregår. Jeg ved ikke lige, hvad der kan med mennesker, men en gang imellem, så bliver jeg så frustreret over os. Og jeg synes også, det er frygteligt et eller andet sted, at vi er så ligeglade med moder jord, at vi lægger bare noget mere skov ned. Jamen skoven har vi jo brug for at kunne få den ild, som vi har brug for, fordi vi udleder CO2. Nu snakker man om at putte CO2 i rør ned i jorden, ned under et lerlag, i noget lersten eller et eller andet, som er fuld af huller. Men det kan opbevare det her. Og så har jeg sådan lidt, jamen hvad så, hvis der går hul på den lomme der, eller røret det springer, eller røret det ruster, eller et eller andet i den stil. Kommer det så ikke op ned fra jorden af? Og igen, altså, prøv at forestille dig, at det her er din krop. Moder jord er din krop. Du laver noget gift af en eller anden art. Du ånder. Vi tager bare og putter din åndeværk ind i din krop igen. Alt det, du trækker vejret ind ud. Putter vi bare ind i din krop igen. Så laver du noget andet giftstof. Det propper vi også bare ind i dig. Nu tænker jeg på sådan noget som de her atomkraftværker. Jeg siger ikke, at det er negativt, at de kan lave strøm. Det siger jeg slet ikke. Men det der, de efterlader, synes jeg er negativt. At de bare tager og graver uran. Det skal bare langt ind i et bjerg. Så er vi af med det. Nu snakker vi om at tage sådan noget kulstof, eller hvad det er, CO2. Det er i hvert fald ikke ilt. Ned i jorden. Bare ned i jorden med det. Jamen altså, er det ikke bare at sprøjte giften ind i stedet for? Lidt ligesom hvis du tager en tankstation, jævner den med jorden, så kan du ikke rigtig så oven på det. Fordi også selvom du har haft betondække og belægning og alt muligt til at sørge for, at det her diesel og olie og alt det der, det render ned i en brønd, som kan sortere det fra og tage vare på de ting, der kommer med ned. Der kan jeg bare ikke lade være med at tænke på, er det ikke det samme som at sprøjte giften ned i jorden? Altså, jeg forstår ikke mennesker, og det er det, jeg mener med, vi er en virus. Så tager du så, og så ser du, at nu er vi ved at slå moder jord ihjel. Så er der nogen, der tænker, om vi skal også videre ud i solsystemet. Hvad fanden skal vi derude for? For at slå flere planeter ihjel, fordi vi gør jo akkurat det samme. Vi har ikke lært en ski af det her. Så farer vi ud i universet, finder en ny planet. Så sviner vi den til. Der kunne vi godt leve et stykke tid. Så sviner vi den til. Så rejser vi videre. Altså, jeg kunne lige se det for mig. Vi aner ikke engang, hvad der er nede på det dybeste dybe af havets bund. Det har vi stadigvæk ikke fundet ud af.
Det synes jeg er vildt at tænke på. Og det er det, jeg mener med mennesker, der er en virus, mennesker, der er en parasit. Altså, viruser gør godt det samme. De spreder sig og destruerer og dræber. Det er i hvert fald deres hensigt. Så er der også de der, der er sådan nogle insekter. De kan få sådan en spore, en svampespore ind i sig, som et eller andet sted, hvad skal man sige, den er ikke levende, men det er igen også en parasit, der bare sætter sig fast og dræber insektet, den har sat sig på indenfra. Den kan komme ind, selvom der ikke er huller i skallen eller huden eller noget som helst. Den kommer ind, der er ingen problem. Den kommer ind. Og så sidder jeg bare og tænker, damn! Så det her væsen her, det bevæger sig rundt uden at være levende. Så det er sådan lidt det, de kalder zombie-insekter. Så det her insekt her, der er blevet besat af den her svampespore her, bevæger sig over til det sted, hvor den har det allerbedst. Og så giver den sig til at dø der, og så lever svampesporen videre og udvikler sig og laver flere sporer til at sprede ud i blandt andet. Det er sådan, jeg ser mennesker. Vi spreder os bare. Det hele det startede i Afrika. Så flyttede vi lige til USA. Fjernede dem, der boede der. Der er ikke ret mange tilbage i hvert fald. Og så inviterede vi lortet. Men tror du ikke, vi vil gøre det næste, hvis vi finder en planet, der er beboelsesagtig? Så vil vi tage derop og føre krig, fordi vi skal overleve, fordi vi er... Hvem fanden siger, at vi har lov til det? Sørg for... Læg en skal omkring jorden, og så dør vi. Vi er sgu da ikke mere værd, mand. Og jeg bliver sådan helt... Jeg bliver helt rasende indeni, at mennesket ikke tænker længere. At vi ikke gør noget for at stoppe det, vi har gang i. Nej, vi fortsætter kraftedet med bare den vej der. Fuld skrue. Stop kul. Stop det der, vi snakker om. Og så er der de der folk, der siger præcis det modsatte. Ej, det har ikke noget med ozonlaget at gøre. Ozonlaget var alligevel ved at gå i stykker, og det stiger alligevel 7 grader om året. Og det stiger alligevel... Hvis du kigger på en skala for nede. Ja. Det er sgu meget fint. Men hvad med bare at prøve at gøre en forskel, i stedet for at blive ved med at ødelægge moder jord? For det vi gør, det gavner hende ikke. Affald i vejkanten, altså... Behold nu dit lort i bilen, indtil du er hjemme, ikke? Hvorfor bare fordi der ikke er noget i dit emballage? Hvorfor skal jeg emballage tage ud af vinduet? Du har da en skraldespand derhjemme. Jeg har vist jer, hvor der ellers står skraldespanden henne. På kirkegård, tankstationer, restepladser og mange andre steder. Og hvis det er et problem for dig, så skal du have et nakkeskud. Så er det den der syge hest, der man trækker ud bagved for en nak. Eller også burde man bare gøre det foran alle de andre heste, så de fatter. I skal kraftedeme ikke blive syge og dårlige og rende rundt og hump. Så er de heste bare de gladeste æverste. Uanset om de så... Åh, mit ben er ved at falde af. Åh, jeg er bare... Hey. Det kan godt være, det er en holdning. Det kan godt være, det er min mening, den er tosset. Det kan godt være, du synes, jeg er en idiot at høre på. Må du hvad? Hvis jeg nu har ret et eller andet sted, og det først kan bevises om 75 år. Jeg har ikke til at opleve det. Hurra for det. Men det med fandme at være træls, hvis jeg havde, ikke? Hvis dem, der har sagt det her med klimaopvarmning og alt muligt andet, de har ret, så må det bare være træls at være dem, der bare har sagt... Og bare kørt videre for fuld skrue. Altså, jeg er glad for et eller andet sted, jeg ikke skal opleve det. At jeg ikke er her. Jeg ved ikke, hvad der kan nå at ske på 40 år. Der kan nå at ske en del. Jeg regner ikke med at blive mere end 80. Det regner jeg sgu ikke med. Kan nå at ske på 40 år. Det er ikke til at vide. Og om det ender med at tage livet af os alle sammen, fordi vi laver en eller anden dum ting, hurra, så skal moder jord nok helt sikkert gøre, hvad hun kan for at bebejde det. Jeg tror nok, det var 200.000 år, så vil man ikke kunne se spor, at mennesket har levet på jorden længere. Var det 200.000 år eller sådan noget? Hvis man nu tager betragtning af det her, ikke, så er det måske stof til eftertanke. Prøv at gøre din hindring, prøv at gøre din ændring, prøv at gøre din ting for at stoppe det her. Det klip, jeg lige lavede, 21 minutter lang. 21 minutter lang? Jamen, når jeg først går i selvsving og får fanget noget og har tiden til at snakke om det, så havde jeg godt nok tænkt på, hvordan kan jeg blive ved med at snakke om det, men det kunne jeg, det var meget nemt. Så jeg gav den bare maxgas, der. Maxgas, ny tur, hvad skal det være? Så har vi lige en privat rejse, yes, så har Yberfyrsten lagt noget ind. Og det er bare træls. Ej, det er egentlig okay. Hold nu kæft, man, jeg har taget selv! Nå. Det er så den der hvid stripting noget der åbenbart. Den vil også lige have lov at have en... Det minder mig om den der TikTok-video. Der er ingen, der har sagt, at jeg kan sige det rigtigt. Men jeg har cirka 26 nu. Jeg kan lige nå hjem. Lige nå at redigere en lille smule. Nå, så lige... Så kører jeg igen cirka 5 minutter over. Tænker jeg, at jeg først kommer hjem igen, og det er, jeg har afleveret skolebørn. Og der er nogen flere med hjem, end der var til skole. En var ved sin far og holdt weekend, og en blev hjemme og holdt fødselsdag med sin søster. Og en blev hjemme og holdt fridag, og
Jeg havde fire børn med. Men mangler der så ikke en? Jo, og så lidt pige. Hun bliver også hjemme, jo. Den skulle jeg lige have kørt hjem, men det fik jeg selv ikke gjort. Jeg er den der smutte. Jeg må se, om jeg kan få redigeret lidt. Og så vil jeg derefter køre til Sultrup og hente pensionister, som ikke er min egen, men som er en anden. Jeg er på farten over for at køre over til Sultrup, men jeg er måske kommet lige sent nok afsted. Jeg ved ikke. Lige pt. Der sidder sådan lidt og hopper og danser lidt for at komme frem i trafikken, men folk de kører bare ikke særlig hurtigt. Og så var der lige mega... man kan ikke sige mega, som når du tænker trafikprop, så er det bare lukket, ikke? Det her, det er bare, der er bare meget trafik end af, hvad der plejer at være. Og den anden kører kun 60 ude på en landevejszone, hvor det her 80 km i timen. Hvorfor gør du det, frøken Lille? Skal lige sende videre i teksten i dag, ikke også, søster Lavka? Men jeg er på vej derover for at hente mine pensionister, som ikke er mine, men en anden mands eller en anden dames pensionister. Og så håber jeg, at det er nogle søge pensionister. Jeg håber lidt, det er mine gamle pensionister, så jeg ved, jeg kender halvdelen af dem, men jeg skal lige have spurgt mig ind. Det er faktisk det, jeg var i gang med. Og så var der bare trafik, og det var bare en lar. 148, og det er vognløb 148. Nå, det er en lille hyppest. Man kan se, at ham der, han var der for sidst. Så det er kun tre, så er der en, der falder af, eller hvad? Okay. Se senere. Jeg fik kørt de pensionister, jeg har været over at hente. Jeg har skrevet en til Uberfyrsten, jeg er færdig. Jeg er hoppet over på mit eget vognløb, og jeg har kørt herude i skoven. Lige nu der er jeg træt af, at jeg ikke har min drone med. Fordi det er ikke fordi, der blæser, og der er heller ikke det, vi kalder regnvejr. Så man kunne egentlig godt have fløjet lidt med noget dronemærke lige nu. Så holder jeg bare her og holder og laver ingenting. Spiller tiden. Og går hjem, om jeg kan få halsbrand igen. Det er bare drælt, mand. Og jeg var bøvs åbenbart meget på det her tidspunkt af dagen. Det fatter jeg simpelthen minus på, mand. Men det er sådan livet der. Jeg fik kørt pensionisterne, og det næste, jeg skal over hente, det er mine skolebørn her kl. 15.00. Det er bare træls. Men det går nok. Det er en del af det. Det er en del af gamet. Apropos gamet. Jeg er blevet optaget. Jeg havde ansøgt her i lørdags, og har fået... I dag fik jeg en mail om, at... Tillykke, den danske Brumbus, du er optaget i YouTubes partnerprogram. Det er det, der hedder YPP. YPP? Jo. Og så er det Uberfyrsen, der skriver... Ja, du hopper lige over på det vognløb, der skal... Nej, han skriver bare tak. Nå. Okay, jeg læst. På vejen hjem her i dag, der er der nogen flere børn. Det er bare lige for at sige det. Fordi jeg sagde, at jeg kun havde fire med i morges, men jeg får to mere med hjem nu her. Og så er det jo den her uge, hvor der er helligdag, og der er højst sandsynligt lukket i institutioner om fredagen, på grund af lukningen torsdag. Jeg vil bare sige, at jeg kommer med i YouTubes partnerprogram, så jeg skal ind og aktivere et eller andet, så jeg kan tjene penge. Jeg tror ikke på, at jeg kommer til at tjene penge, og hvis jeg endelig gør, så skulle det være crazy i hvert fald. Det er noget med, at det ikke noget med 100.000 visninger eller sådan noget, så jeg får sådan 5 øre en gang om Men uanset hvad, jeg overvejer, og det er den tanke, jeg kører med indtil videre. En reklame i starten og reklame i slutningen, og så en omkring tankstationen i midten, måske. Hvis det er, at den er oppe på de der en 40 minutter eller sådan noget, tænker jeg. Men det er det eneste, så jeg håber, I kan leve med. Og hvis ikke, så er der ikke noget at gøre. Jeg er bare fascineret over, at jeg overhovedet er kommet der til YouTubes partnerprogram alligevel. med 539 seere, det synes jeg er helt vanvittigt. Der var på et tidspunkt, der skulle man have 1.000, og jeg gik bare og tænkte, 1.000, jeg kommer aldrig. Det behøves man så åbenbart ikke. Man skal bare lave video nok, som bliver set, og så går det. Fordi så får du visninger. Så skal bare lave en masse video, der bliver set. Det er helt ondt. Men jeg kan godt se, at vi ligger ikke så stabilt, som vi har gjort på omkring de 100, omkring de 90, omkring de 110. Så det er også gået lidt den forkerte vej, men sådan er det jo. Jeg ved godt, at jeg tager nogle lange emner op. Det er nogle kedelige ting at sige, men vlogging er hverdagen, og hverdagen er, hvad I får. Jeg kan ikke dele den op anderledes, så jeg er sindssygt dårlig til at klippe fra, og så sortere og så sige, det der skal vi ikke have med, det der skal vi ikke have med, det der skal vi ikke have med. Jeg har sådan lidt, alt hvad jeg siger, det synes jeg giver mening, alt hvad jeg siger, det synes jeg, det skal med i videoen. Så må jeg klippe de der luftpauser ud, sådan, så videoen ikke er så lang igen. Og så er det det. Ja, så må jeg blive galt. Sådan er det. Jo. Jeg vil lige sætte mig ned og kloner telefonen, inden jeg skal over hen til de der børn, der er koblet lidt fra. Og så lader man lave sådan en lang klip, som jeg skal hjem og klippe igen. Som nummer 22 minutter. De andre sidste her, de har været 3 minutter et eller andet, og så er det godt nok godt. Vi ses senere, når jeg har læst børnene af og kører hjem. Vi skal lige se, hvor flot gul majsen er. Se den majs, den er bare flot gul. Den er en gul, flot majs, ikke? Jeg går lige og gør sådan der, så kan I bedre se det. Flot gul majs, ikke? Flot gul majs. Ja. Flot gul majs. Jeg har samlet skolebørnene op, og jeg har sat skolebørnene af, og nu er jeg på vej hjem for at redigere det sidste.
Jeg skal finde ud af, hvad skal jeg spise, og det ved jeg bare ikke, som jeg overhovedet ikke. Jeg har ikke taget noget af fryseren, jeg har ikke gjort noget som helst for at få noget at spise. Og det er måske lille smule fjolle. Ja, det er sgu nok. Hvad skal vi gøre ved? Jamen, jeg ved det ikke. Nej, det gør jeg godt nok heller ikke. Vi kan tage en portion yoghurt. Ja, så har du fået noget at spise. Det er rigtigt. Så burde vi være godt tilfreds med det. Det tror jeg da egentlig bare, vi gør. Så er den ski hurtigt overstået, så kan vi komme videre. Fordi jeg tror, der er meget redigering tilbage. Det er der. Så jeg vil bare lov at sige, mit navn er Brian, og tusind tak, fordi du kiggede ind. Og det her, det var den danske brummebasse. Jeg er så glad for, at du smiger dine likes, kommentarer og hvad du ellers har gang i ned i feltet dernede, når du ser noget her og tænker, det må jeg lige kommentere. Og så kommenterer du det bare, og så er jeg bare glad for det. Og det kan jeg godt sige, at jeg er bare glad for, at så liker lige ind på facen der. Jeg liker lige ind på facen. Det er længe siden, vi har set det og gjort den, så det gør vi lige. Så du styrer på den også. Det er godt at have gamle ting tilbage en gang imellem. Det er ikke så dårligt. Vi har set noget, der er skidt, og så har vi set noget, der er rigtig godt. Og det der, det var rigtig godt. Mit navn er Brian, som sagt, og tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Moin!